bliver allergisk lige med det samme. Piperkanin. Lillitus. Lugter han? Lugter han ikke sjovt? Jeg se, han kigger på dig. Skal du hende kysse den? Ja. Hvem er det? Ja, det er det. Ja. Så. Og så fejrer vi nu. Så er hun efter ham. Bare holde sig færdig her. Ikke fingrene ind i munden på ham, nej. Det er en dårlig idé. Hun ved godt, du er livsfarlig.